Oh my god, det er Benny One! Oh, Benny One, jeg er den største fan! Oh my god, må jeg røre ved dig! Oh, du er så dejlig! Oh, du smager så godt! Må lige smage lidt på din jakke! Fuck dig, Benny One, man! Jeg smager dig, man! Du kan ikke lave en to til mig, din store! Nå! Gider bare stik, man! Hvad ved du? Kom her, så kom der! Så kom der! Du skal fucking røbe om! Fuck dig, man! Fuck dig! Fuck dig, man! Du skal fandme krømme mig, din... Smør, man! Lav en intro til mig, man! Nu filmer den! Velkommen til det herste! Det skal vi se på den nye smarte trailer cam. Du skal jo ikke bare have det mindre webcam, du skal have det specielt til haste. Sådan er livet nu engang. Du har det, der er en watch.